jo nok snart tage fødderne ned i vandet, mens det har en god temperatur, ikke? Ja. Skal jeg komme ind? Hvornår skal jeg komme ind til dig igen? Hvor længe kan du sidde med fødderne i vand? 30 minutter. 30 minutter. Så kommer jeg ind til dig igen om 30 minutter, ikke? Ja. Hej K4. 323210. Vi har jer Pokémon. Du. Blah, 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 blah.